Det er jo så dejligt at være tilbage. Og prøv at se en aften. Min allerbedste ven giver mig min pris. Det kunne ikke være flottere. Og helt klassisk var jeg kommet en time for sent afsted, og der var myld og trafik. Og alt muligt bøvl, jeg ikke skal trætte jer med. Og så er jeg stedblind og kører efter GPS. Og så herude, så ville den ikke længere, fordi der var spærret. Og så var jeg lige ved at begynde at græde. Og så kom der en dame, der stod i en lyserød sweater. Jeg ved slet ikke, hvad du hed, men jeg ved, du er her. Så sagde hun, skal jeg ikke lige flytte din bil? Ej, så man i Svendborg, altså. Det var ikke sket i København. Jeg ved ikke, hvor den står, men... det ved jeg godt. Tak for prisen for at være med til at fortælle jeres historier.